så må I chancere volden på diagonalen fra H til F. Så laver jeg en overgang til trav. Og når I begge to er kommet over på venstre volden, må I springe ind i venstre galop. Længere tøjen, og lad dem strække sig frem og ned. Det er fint hest, og flot forberedt og fremvist. Du gør det egentlig fint frem. Den er også til at regulere på. Du kan få lov til at rykke frem og tilbage. Ordentligt fint på den. Jeg synes måske, der er en lille smule styrke i traven. Sådan i dag er det svageste punkt på den. Men rigtig, rigtig fint fremvist. I har givet 7,8 i traven. 8,2 i skridt. 8 i galop. Galop. 8 i galop. Ridelighed. 8 i kapacitet. Og 8 i harmoni. Har lidt udfald på mikrofonen her.